Madsen Leth, og i dag der spillede jeg en meget lille, men meget interessant koncert, som bor på et fly på vej til Rom. Jeg går i et fremmed land, uden at vide hvorhen. Jeg håber, det var sjovt for dem, der så det, og så var det ret anderledes for mig. Sneen falder som stillhedskron.